Hello, hello. I dag vil jeg præsentere integreret regning. Først og fremmest jeg vil gerne forklare, hvad egentlig integreret regning er. Integreret regning er en modsat regningsart for differentieret regning. Et grundprincip for integreret regning er, at funktion fx, det skal være selvfølgelig lille f, skal man bestemme en ny funktion, som man kalder stamfunktion til fx. Og den stamfunktion betegner man med stor F og x i parentes. Det skal have egenskab af differentieret stamfunktion er lige med det oprindelige funktion. Yeah. Og eksempel til det kan jeg give som f af x er lige med x. Det er vores hovedformel. Og her skal man anvende regler for at bestemme differentielle kvotienter. For nu skal man regne baglæns. Men for herved at stamfunktion er stor f x er lige med en halv gange x i n. Fordi en differentieret stamfunktion er lige med 2 gange en halv gange x ud 2 minus 2 minus 1. Og det giver x, som er vores funktion. En anden måske klar eksempel kan være ved hjælp af det her lige, som jeg skal vise jer. Vores hovedfunktion, det er, eller oprindelige funktion, det er 3x i n. Og det bliver til stamfunktionen x i 3. Fordi differentieret stamfunktionen er 3 gange x og 3 minus 1, som er 3x igen, som er vores oprindelige funktion. So simple as that. Inden for integreret regning har vi noget, der hedder ubestemt integreret og bestemt integreret. Først og fremmest vil jeg præsentere jer, hvad ubestemt integreret på. Men her er et symbol, når man skal bestemme stamfunktion til det oprindelige funktion, altså lille f x. Og det symbol ser således ud. Stamfunktionen er lige med vores symbol f x i x. Sådan. Det der her, det var sådan en udstrækte s,
Og det der ses som det ubestemt integreret af f. Ubestemt integreret f. Det ubestemte står for den betydning, at der er uendelig mange funktioner, der er stamfunktion til f. Selve symbolet består af to dele, nemlig det langstrukket s og dx. Det skal man opfatte som et symbol. Hvis man går til det eksempel, som vi snakkede om, kan man med dette symbol skrive stor F ubestemt integral 3x i n dx er lige med x i 3 plus konstant. K står for konstant, som jeg lige har sagt, så man kalder integrationskonstanten, og ved 3x i anden kalder man for integranten. Regneoperation, hvor man går fra 3x i anden til x i 3 plus konstanten, kalder man at integrere 3x i anden. Regneoperation, hvor man går fra differentieret stamfunktion til f af x, kalder man integrationsprøve. Til en given funktion vil man have uendelig antal stamfunktioner, hvor forskellen mellem dem er afhængig af integralkonstantens størrelse, altså k. Ser man på eksemplet fra før, hvor f af x er lige med 3x i anden, og stamfunktion er lige med 3x i 3 plus konstant, vil billedet af stamfunktioner blive i en række grafer, hvor der er forskel fra hinanden i y. Der er lavet en oversigt af regneregler for det er besværligt at regne baglæns i nogle tilfælde selvfølgelig, hvor man kan sagtens finde dem i din matematikbog eller på nettet. Derfor jeg vil også præsentere noget, som I kan se her. Der er nogle funktion og stamfunktion regler. Nogle af dem kan jeg godt tænke mig at anvende lidt senere, så bare rolig. Jeg skal nok få det vist. Ligesom ved differentiation har man også regler for integration. Integralet af summen ser således ud. Ubestemt integral ux, som er en tilfældig ligning, og det samme vx, som er også tilfældig ligning, og til sidst dx, og det er lige med en ubestemt grad af ux, og det skulle være summet. Jeg vil gerne få summet ux, skal også selvfølgelig plus det ubestemt grad, dx her, og dx. Som man kan sige, det er noget var adskilte integraler. Så det jeg vil sige, det er, at man skal, hvis man har sådan en ligning her, så skal man tage det hver for sig og integrere det hver for sig. Nu vil jeg finde differens, så integreret af differens, som siger fuldstændig det samme ud, hvor man skal bare stemme for plus, skal man have minus. Princippet er fuldstændig det samme. So easy is that. For at arbejde med integral
regning skal man have nogle omskrivningsregler for potens og rod, som du har helt sikkert kendskab til fra differentieret regning. Nu er det, måske skriver jeg her, omskrivningsregler for at styre på det hele. Så giver jeg her noget A minus 1. Så det er 1 over A i andet. Det er 1%, og nu bliver vi rod. Det bliver her og der. Og så her skal være N. Og så her skal være A i hele. Og det bliver A i B divideret på B med N. So easy is that. So. Nu vil jeg give en eksempel med de der omskrivningsregler, hvor jeg har følgende integral, hvor jeg men vi har følgende integral, ubestemt integral af rod, ja, x i n dx. Hvis du omskriver det først og fremmest, så det bliver ubestemt integral af x i n dx. Og det giver x i n divideret med 3. Det dividerer med 2. Dividerer med 3. Plus 1. Det samme om på. Her. Plus. Hvad er det? Det er når man plusser med 1. Yes. Og selvfølgelig skal vi have en konstant på plus k. Og det er lige med x. Glem det. Og det skal divideres med 3. Det divideres med 5. 3. Og plus konstant. Og det hele giver 3x 5 i 3 divideret med 5 plus konstant. Det var så et eksempel til det. Nu for at bestemme konstanten i stamfunktion skal man kende mindst en punkt på grafen. Altså for eksempel hvis vi har GeoGebra, vi indsætter vores integral ind, så får vi en bestemt graf. Og for at kende konstanten skal vi have et bestemt mindst en punkt på det graf. Everything clear. Lad os så også tage en eksempel med det. Hvordan vi finder egentlig det konstant. Vi her finder konstant. Styr på det hele. Vi har en følgende integral eller funktion fx er lige med x i 3. Først og fremmest skal man bestemme
stamfunktion til f(x). Det bliver så stor F. Jeg gør lidt ned. Sådan. Stor F x er det ubestemt integral af 3 x i 3 dx. Det bliver x 3 1, og det skal divideres 3 plus 1 og 3 plus 1 plus konstant. Og det giver selvfølgelig x i 4 divideret med 4 plus konstant. For at bestemme konstanten skal vi have en punkt. Det vil sige, at det bliver punkt 2,10. Vi indsætter nu bare koordinater i vores stamfunktion. Det bliver så 10 er lige med 10 er lige med 2 ja divideret med 4 plus konstant. Og det giver 4 plus k. Nu skal vi 10 minus 4, og det er lige med k. Så ved vi nu, at k er 6. Jeg skal ikke nu. Så er det med 6. So far so good. Tidligere har jeg sagt, at der er noget, der hedder bestemt integral. Nu vil jeg lige forklare, hvad det er, så vi har styr på det hele. Man har som udgangspunkt men som udgangspunkt har man en funktion f af x, som er kontinuer i en intervaler som a, b. Bestemt integral. Og hvis funktionen er hvis stamfunktionen er f af x, altså stor f af x, definitionen lyder således: bestemt integral b a f x dx er lige med stor f i b minus stor f i a. Det der a og b kalder man integrationsgrænse. Man kan også benytte en skønmåde, som ser således ud: bestemt integral af b a f af x dx parentes stor f i x lukker parentes, og så skal vi have grænser på. Jeg benytter lige sådan grænser b a, og det er selvfølgelig lige med stor f b minus stor f i a. Konstanten tager man ikke med i en bestemt integral. Den undgår på en følgende måde: bestemt integral b a plus grænser
f af x dx er lige med store F b plus på minus kvadrat parentes f i a plus k kvadrat parentes. Som vi kan se her, k'erne udgår med hinanden på grund af der står minus her. Så bare so good. Det er det gået. Det er roligt. En eksempel kan måske vise det klare, hvordan en bestemt integral virker. Vi har en funktion bestemt integral 3 1 og x i m minus 7x minus 8 dx. Nu integrerer man hver led for sig, og så får vi noget, der hedder således 3 1 videre vores grænser x i n minus 7 minus 7x minus 8 dx. Allez, kvadrat parentes x i 3 divideret med 3 minus 7 gange x i n divideret med 2 minus 8x. Lukker kvadrat parentes, og vi skal have vores grænser op på. Selvfølgelig. Der er 1, og deroppe er 3. Det er lige med 3 i 3 divideret med 3 minus 7 gange 3 i n divideret med 2 her. Og minus 8 gange 3. Nu skal vi have andet. Kvadrat parentesen 1 3 divideret med 3 minus 7 gange 1 divideret med 2 1 i n divideret med 2 så minus 8 gange 1 lukker parentes. Og det giver minus 35 og 33. Ja, det var så det kan man kalde det for grundprincipper, eller det vigtigste, man skal vide om integralregning. Tak for din opmærksomhed, og vi ses. Hej hej.